Hej, det er Berit Sigumfeldt her fra Berit Sigumfeldt leder særligt sensitiv på rette vej. Jeg er rykket udenfor i dag og har gjort lidt noget utraditionelt, fordi i dag der bliver det simpelthen en lille videohilsen, du får her. Og det jeg vil tale om i dag, det er, hvordan vi som særligt sensitive siger nej til en narcissist en gang for alle. Og så tænker du måske, hvad har det med særligt sensitiv at gøre? Det har rigtig meget med særligt sensitiv at gøre, fordi vi særligt sensitive, vi har en tendens til at tiltrække de her narcissistiske, giftige personligheder ind i vores liv. Det er fordi, at vi bliver tiltrukket af dem, som har brug for hjælp. Og desværre bliver vi derfor også er til udnyttet. Så derfor så er det rigtig vigtigt for os at forstå den mekanisme, der foregår og trækker os ind i de her forhold, og hvad det rent faktisk er, der sker. På min hjemmeside der har jeg lavet nogle artikler omkring særligt sensitive og narcissister, og jeg har linket til artiklerne under videoen her. Så dem kan du gå i gang og læse bagefter, hvis du ikke allerede har læst dem. Men ja, lad os komme i gang. For det første, så er det rigtig vigtigt for dig at forstå, at der er nogle ting, du aldrig får fra en narcissist. Og det, der desværre sker tit, det er, at vi håber og tror, at det får vi nok alligevel. Det gør vi ikke, og det gør du ikke. Når du først forstår det, så vil det hjælpe dig med at give slip. Og jeg vil rigtig gerne bede dig om at prøve at tænke lidt udenfor. Nu er jeg jo ikke så meget for at sætte folk i boks, men hvis vi nu sætter, hvor vi sensitive er lidt i en boks, fordi vi har det nemlig med at tro det bedste om alle. Vi tror, at alle bare er søde, og at alle gerne bare vil elske sig, og de er nok slet ikke så slemme, som vi måske tror, selvom vores intuition faktisk fortæller os ret stærkt det stik modsatte. Så det, der er vigtigt for dig at forstå her, det er, at en narcissist virkelighed, den er en helt anden end din. Deres verden er fuldstændig totalt anderledes fra din. Den er så langt væk fra din verden, som næsten overhovedet muligt. Så det, du tror, der foregår ind i andres hoveder, det foregår altså, det er altså ikke det, der foregår i hovedet på en narcissist. Det, der er rigtig vigtigt, hvis du er i et forhold med en narcissist, eller har en på nært hold på en eller anden måde, så er, at du begynder at tage ansvar for dit forhold til narcissisten. Hvis du for eksempel har en ven eller veninde, eller en kollega på jobbet, hvor du sådan virkelig er blevet trukket ind i det her narcissistiske spil og drama, så igen, så er det vigtigt at forstå, at der er nogle ting, du aldrig vil få af en narcissist. Og der er nogle ting, der aldrig vil ske, når du er sammen med en narcissist. Det næste er vigtigt, det er, at du simpelthen tager ejerskab over dit forhold til narcissisten. Altså, at du tillader dig selv at mærke fuldt og helt, hvor forfærdeligt det faktisk får dig til at føle og være i et forhold til dem. For vi har sådan en tendens, vi er særligt sensitive, så jeg har sådan en tendens, til ligesom at glide sådan lidt let og elegant hen over vores egne smerter og det, der gør ondt, og når vi bliver såret. Og tænker, at det er nok også bare mig, der er så følsom, og det her, det er ikke så slemt, og jeg kan godt klare det her. Så det første, det er ligesom, der er ligesom to faser, du skal igennem, når vi taler om narcissister. Og den første, det er den her intellektuelle fase. Det er den fase, hvor vi prøver at forstå. Vi prøver at forstå, hvordan en narcissist hænger sammen, hvordan det fungerer. Det lykkes ikke særlig godt.
den næste fase, det er den her følelsesmæssige fase, hvor du sådan skal ind og kende på et dybt følelsesmæssigt plan, hvor meget den her person faktisk sårer dig. Hvor meget det påvirker dig at være sammen med den her person. Og at det aldrig bliver anderledes. Det at kende det, at erkende det på sådan, det her rigtig dybe følelsesmæssige plan, det er som regel meget hårdt for os og meget dramatisk. Det kan gøre rigtig ondt at skulle indse, at det er sådan. For det er ikke sådan, vi ønsker, at verden skal se ud. Vi ønsker, at det hele nok slet ikke er så slemt. Så det er rigtig vigtigt at eje den her dybe følelsesmæssige forståelse og erkendelse af, at verden altså ikke ser ud, som vi ønsker. Hvis ikke du er gået igennem de her to første faser, altså den intellektuelle del og den sådan lidt mere dybe følelsesmæssige del, så det jeg kommer til at sige nu, det bliver svært for dig at forstå. Og du kan ikke bare hoppe videre til den fase, jeg fortæller dig om nu, hvis ikke du først har ligesom gennemgået de to første faser. Du kan ikke hoppe videre, hvis ikke du har erkendt på et dybt følelsesmæssigt plan, at tingene aldrig bliver anderledes. De ting, du ønsker, der skal ske, de kommer ikke til at ske. Du skal være kommet over de to faser og kommet hen til den fase, der hedder, jeg kan ikke udstå den her personfasen. Jeg hader faktisk den her personfasen. For at komme dertil, så er det vigtigt, at du tænker over, hvorfor du blev tiltrukket af narcissisten i første omgang. For det er her, vores sår og vores indre mørke sider, de ligesom kommer ind. Vi er jo alle sammen mennesker. Vi har alle sammen oplevet forskellige vanskelige situationer. Det der er vigtigt her, det er at kunne erkende og indse, at vi faktisk også har en lille narcissistisk side inden i os. Du kender garanteret til de dage, hvor du synes, at hele verden er imod dig, og der er ingen, der hjælper dig, selvom du altid står der for alle andre. At simpelthen resten af verden er nogle idioter, mere eller mindre. Og det er der, hvor vi tænker, hvor vores egen lille narcissist og vores egen lille egoist, den kommer frem, hvor vi tænker, nu gør jeg kun det, der er godt for mig. Der er heller ingen, der respekterer mig. Så nu vil jeg bare have alt det, der ligesom tilkommer mig. Alle andre, de tænker kun på sig selv. Så det vil jeg også til at gøre nu. Den del har vi alle sammen i os. Og den kommer frem, når vi virkelig er blevet såret. Og den del, den er rigtig vigtig at se og tage hånd om. Så hvis du er en af dem, der bliver ved med ligesom at blive trukket ind i de her narcissistiske forhold, hvis du bliver ved med at støde ind i dem igen og igen, så handler det om, at du ikke har set på den side af dig selv, der faktisk virkelig er såret. Det er en del, der er rigtig vigtigt at kigge på, når du skal tillade at få op til overfladen. Så det, der sker, når du tiltrækkes af narcissister, det er, at du ser den del af dig selv, men du ser dem i dem. Du ser den i dem. Så ved at prøve at elske og have omsorg og kærlighed for narcissisten, så prøver du faktisk i virkeligheden og bare elske at have omsorg for den del af dig selv, som virkelig er blevet såret. Den del, der smerter dig indeni. Du prøver faktisk ved at give dem omsorg, og ved at give dem kærlighed, og ved at give dem opmærksomhed. Så prøver du faktisk at tage dig den del af dig, der bare hader alting. Den del, der ligesom bare har opgivet verden. Den del, der er træt af at prøve at forsøge, og som bare ønsker, at alting bliver bedre. Nu. Så
så når du kan komme frem til den erkendelse, at okay, der er også en lille narcissistisk del gemt inde i mig, så er det, der begynder at ske nogle ændringer. Forskellen er jo vigtig, at for de rigtige narcissister, der fylder det jo alt. Der er hele paletten simpelthen rullet ud hele tiden. For dig, der er den rullet ud en gang imellem i meget små doser, og du har også en selverkendelse og kan se, når det er den del, der ligesom er kommet frem. Så hvis du bliver ved med at blive tiltrukket af narcissister, så er det vigtigt at kigge på dig selv og finde ud af, hvor den del er inde i dig selv. For alle dele af dig har brug for at blive helet, og alle dele af dig har brug for at blive set og accepteret. Og tur kigge på den her mørke, dystre side af os, det gør os altså ikke til et monster. Så snart du begynder at blive bevidst om den del af dig, så begynder tingene at ændre sig. Når du begynder at arbejde med den her sårede, mørke, dystre del, og accepterer den, så bliver den integreret i dig som værende en del af dig. At turde være helt ærlig omkring dig selv og sige, nej, jeg er ikke altid en helgen. Nej, jeg er ikke altid perfekt. Nogle gange så har jeg bare en dårlig dag, hvor jeg hader alle andre og synes, verden er et rigtig møgsted. Det er helt okay. Men når det sker, så er det vigtigt, at du giver dig selv rigtig meget opmærksomhed. Rigtig meget omsorg. Den omsorg og opmærksomhed, som du måske sådan en dag netop vil føle trang til at give narcissisten, for at blive bekræftet selv. I stedet for, fordi du får ikke den omsorg og kærlighed fra narcissisten. Så derfor er det vigtigt, at du giver den til dig selv. For det er dig, der i bund og grund har allermest brug for den. Og det næste, der er i det, det er, at du er også modtagelig for healing. Det er narcissisten ikke. Så i bund og grund, så spilder du simpelthen din gode energi, din gode tid, din kærlighed, din omsorg, din opmærksomhed på noget, der overhovedet ikke er modtageligt. Og det her behov for at give dem al den her opmærksomhed, al den kærlighed og omsorg, den kommer inden fra dig. Så det er super vigtigt, at du forstår det her og virkelig tager det ned på et noget dybere plan. Det her, det er nemlig det sidste skridt for dig i at tage ansvar for, hvorfor du havner i et narcissistisk forhold på den ene eller på den anden måde. Du skal også være opmærksom på, at hvis du stadig er i et forhold med en narcissist, så virker det her ikke. Forstå mig ret. Og altså hvis du prøver at gøre det her, imens du er i et forhold, stadig er i et forhold, det virker ikke. Fordi der sker det, at du tager ansvaret for det alt for tidligt, og du prøver at hele noget midt i et kaos, du befinder dig i. Et følelsesmæssigt kaos, du befinder dig i. Så først og fremmest, så bliver du nødt til at acceptere, at nej, det fungerer ikke at være i et forhold med en narcissist. Og det kommer aldrig til at fungere. Tag virkelig ejerskab af den følelse. En narcissist er ikke en god ven. En narcissist er ikke en god partner. Du skal derhen, hvor du faktisk indser, at det lyder hårdt det her, ja, men at du faktisk hader dem. At de gør dig så vred. At de skuffer dig så meget. Og alt det andet, der følger med. Alle de andre følelser her. Negativ ked af det følelser, der følger med det at være i et forhold til en narcissist. Når du kommer til den fase, så kan du tænke mere klart. Du kan tænke, at ja, der er en del af mig, dybt inde i mig, der minder mig om den her narcissist. Og den del, den har jeg virkelig problemer med. Jeg har problemer med at se på den del af mig og tage ejerskab over den.
Så ved at acceptere den del af dig, så accepterer du også, at du bliver gal, at du føler dig skuffet, at du føler dig svigtet og alt det andet, der følger med i forhold til en narcissist. Så når jeg siger, at det er vigtigt, at du er ude af forholdet, før du gør det her, så er det fordi, du ellers kan komme til at bare acceptere, blive ved med at acceptere det, de gør mod dig. Eller det, de gør. I virkeligheden, så gør det de ikke mod dig, de gør det for egen vindings skyld. Og så sker der det, at du bliver ved med at acceptere, at du bliver udnyttet. Så det er vigtigt, at du bliver bevidst på forskellen i, hvordan andre mennesker behandler dig, og hvordan du behandler dig selv. Her der taler vi omkring det, man kalder en projektion. Det er vigtigt, at du bliver opmærksom på, om du fornægter dig selv. For hvis et andet menneske behandler dig virkelig dårligt, så bare fordi du accepterer, at de gør det, så ændrer det jo ikke noget. Det gør det faktisk kun værre. Du bliver nødt til at sætte grænser. Du bliver nødt til at sætte din egen personlige grænse. Og i din indre healing, der skal du virkelig turde kigge på de mørke og dystre sider af dig selv, der virkelig har brug for kærlighed, omsorg og healing og opmærksomhed. Når du gør det, så finder du ud af, at din interesse for narcissister, den daler simpelthen helt naturligt. Din interesse for at prøve at forstå dem, den daler også helt naturligt. Og din interesse for at tage din kamp med dem, den daler også. Din lyst til at tage din kamp med dem, den daler også, fordi du indser, at kampen den ikke var mellem dig og dem, men at det var en kamp mod dig selv. Ja, det var min lille hilsen her fra min skønne lille oase her i min have i dag. Dejligt at hilse på dig. Ha' en rigtig dejlig aften. Vi ses. Hej hej.